I dag står jeg her med Thomas, som er min kameramand. Og vi skal kigge på eksponentielle funktioner. Så lad f af x b gange x opløftet i a være en eksponentiel funktion. Så hvis x vokser med delta x, så vokser, så falder f med a opløftet i delta x minus 1. Og nu vil Thomas Gart forklare, hvordan det så virker her. Okay, så nu hvor vi har fået den her sætning fra Francesca, altså at a opløftet i delta x minus 1 er den procentvise fald eller stigning, det vil jeg altså prøve at bevise herovre i beviset. Det er sådan, at en procentvis forskel, den angives ved en slutværdi minus en startværdi divideret med en startværdi. Det er lidt svært at forstå, som det er lige nu, så det vil jeg gerne prøve at skrive op med nogle af de termer, som vi har brugt inden for funktioner. Det gør jeg altså ved, hvis vi kigger hernede på min model, så har vi b-punktet som begyndelsesstedet. Det har samme værdi som f af x, så der kan jeg altså sige f af x, de steder, hvor der før stod start i min sætning, kan jeg sige divideret minus, og så f af x igen. Og så for at finde ud af, hvad slutværdien er, så går jeg delta x frem i tiden, og så kan vi se, at min funktion så kommer til at hedde f af x plus delta x, fordi det lige pludselig er et stykke tid ude i fremtiden. Så nu skriver jeg f af x plus delta x minus fx. Det er sådan, min ligning ser ud lige nu. Hvis jeg så skal prøve at få den til at ligne en eksponentiel funktion mere, så skal den altså være f af x b gange a opløftet i x. Og det gør jeg ved at fjerne det her f, og så i stedet skrive b gange a, hvor jeg så opløfter alt det her, så der kommer til at stå opløftet i x plus delta x minus, fylder jeg herover fra, b gange a opløftet i x, divideret med b gange opløftet i ax. Herfra, der skal jeg altså prøve at forkorte det her mest muligt. Og når man har flere ting og skal forkorte i en brøk, så vil man altså for eksempel sige, her der har vi b, jeg skal prøve at fjerne, og b divideret med b, det er det samme som 1. Og fordi vi skal gange med 1, så kan jeg lige så godt lade være med at skrive det her b, fordi når du ganger med 1, så får du samme værdi. Så nu står der lige pludselig ax plus delta x minus ax divideret med ax. Og nu vil Francesca så tage over og forklare. Yes. Og så nu når vi ved, at a opløftet i x plus delta x minus a opløftet i x, divideret det, så skal vi bruge den her potensregneregel, hvor vi så gør det modsatte af, hvad der så står. Så derfor vil den hedde a x gange, fordi der er gang herovre, a opløftet i delta x minus ax. Og så skal vi så også dividere med ax, for der står ikke, det bliver jo sådan. Og det fordi jeg så udgår de her med hinanden. Men det bliver så til et et-tal, så derfor hedder den a i delta x minus 1. Og derfor kan vi så sætte en holdmus. Ja, altså vi kan ud fra vores bevis sige, at a i delta x minus 1 er rigtigt i forhold til den procentvis ændring, som f har.